Så nu skal mor sige én ting, vi har lavet i dag. I dag har jeg været på safari-tur. Og så er det mig. Og vi så en krokodille. Og vi har så også set mange isfugle, ikke også? Mamma, du må jo ikke sige to. Nå nej, hvad skulle du sige? Jeg siger leopard. Jonathan, han er som den eneste set en leopard. Hvis du godt må sige én ting til, hvad skulle det så være Kroko. fra dagen? Kroko? Hvad har du set, siger du? En krokodil. Har du kun set én? Hvor mange har du set? Det ved jeg. Mange. 5. Ja, cirka. Nej, 7. Så er det Nikolajs tur. Nikolaj. Jeg har set en sorthovedet ibis og 20 marabustorker og en skistork og så nogle bøfler. Det var faktisk 4 ting, jeg ikke kunne se. Men Nikolaj, du kan godt nå at sige noget mere. Så 2 ting mere, så har jeg set 4. Og jeg har set Blizzard. Nå, det er du også den eneste, der har set. Men det er rigtigt, du har set junglehøns og en junglehane. Er det ikke rigtigt? Jo, det er Blizzard. Ja, det lignede lidt en bishøn, det er rigtigt. Nej, det var en Blizzard. Må jeg sige noget nu? Nej, fordi jeg må sige 2 ting som Nikolaj. Okay. 2 ting mere. En mere med Anna. Og jeg har... Og jeg har... Du tænker Vandpytter, store vandpytter. meget store vandpytter. Så er det mors tur til at sige én ting til. Jeg har kørt i en bil, der bumlede helt vildt meget. Mange vandpytter. Nå, det har du sagt. Ja, det er fordi, det har regnet og stormet hele natten. Og derfor er strømmen også gået nogle gange. Og så slutter vi af fra Tisa Hamarama, hvor vi har været i Jarla Nationalpark. Hej hej. I sådan nogle odder, ja.